Hej, jeg vil bare lige sige, at den her video handler om dengang jeg var en lille dreng. Så lad bare begynde. Gangnam Style. Det gjorde faktisk ikke ondt. Au. Det gjorde faktisk ikke ondt. Tag din bamse. Min bamse. Min bamse. Min bamse. Min rigtig gærlige bamse. Bamse. Jeg skal da ud og hoppe på trampolin. Så er vi ude. Det er en trampolin. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en salto. Det kommer her. Puh, hvor jeg lukker. Så det er jo sjovt, man laver et salto. Min tætte bamse. Hvem har taget min tætte bamse? Nå, der er du tætte bamse. Men du tror, du prøver at slippe væk fra mig? Prøv også, din taber.